Okay. Er du klar, Kevin? Yes. Lige hurtigt. Jeg er klar. FIFA eller Call of Duty? Call of Duty. Regnjakke eller paraply? Paraply. Perfekt hovedstød eller perfekt tackling? Perfekt hovedstød. Sneakers eller loafers? Sneakers. Indkassere et mål eller en tackling bagfra? Tackling bagfra. Ny bil eller nyt tv? Ny bil. Strømper over eller under knæene? Over. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Uden ananas. Britney Spears eller Taylor Swift? Taylor Swift. Det var også svært, ikke? Sorry, man. Ja, Taylor Swift. Ja.